Hej og velkommen til, her er Noel Christensen fra Cykelstart.dk, og i den her video, der skal vi unboxe Wahoo's Element Bolt. Det er en cykelcomputer på niveau med Garmin's Edge-modeller. Den her, den har indbygget GPS, og så har den også mulighed for kortnavigation, og så understøtter den naturligvis de forskellige tjenester, som Strava, vi nu kender. Du kan bruge den sammen med en app også, som fungerer til både Android og iOS-enheder. Fordelen ved Wahoo Element Bolt, det er, at den er super simpel, den er nem at sætte op, og så skulle den være super nem at bruge. Det finder vi selvfølgelig ud af i den praktiske del af testen. Men lad os prøve lige at pakke den op og se, hvad man får med i kassen. Emballagen her, virkelig fin. Lige ridset op de forskellige funktioner. Blandt andet så kan man se, at den understøtter også notifikationer fra sin telefon. Du kan opsætte nogle forskellige profilsider, så du får præcis det data, som du gerne vil have. Selve enheden, den har vi her. Og størrelsesmæssigt minder den jo meget om Garmin Edge 820, 830, 520 og 530 for den sags skyld. Lille fin enhed med et par fysiske knapper på siden, her i bunden. Så er der USB-stik til opladning her nederst. Et quarter turn mount, som vi kender det fra Garmin's enheder, men til Wahoo's egen beslag. Så er der et beslag, et outfront mount, så den kan komme ud og sidde på frempinden, sidde foran styret. Så er der et USB-kabel, som bruges til opladning af enheden. Så er der lidt forskellige vejledninger. Så er der endnu et beslag. Hvis du vil have den siddende på en mountainbike eksempelvis, så kan det her måske være lidt bedre ude på styret eller på frempinden. Så er der nogle strips med her til at montere den fast på styret. Det var en hurtig unboxing af Wahoo's Element Bolt. En cykelcomputer indbygget i GPS og navigationsfunktion. Tak fordi du så med.